Jeg vil gerne gennemgå noget om grundlæggende arvelighedslære. Jeg vil komme ind på, hvad et gen er, så vil jeg komme ind på noget omkring kromosomer og karyotype, så vil jeg redegøre for homologe kromosomer og allele gener, så vil jeg redegøre noget omkring fænotype og genotype, og jeg vil komme ind på begreberne homozygot og heterozygot, og så skal vi kigge lidt på nogle nedarvninger, nemlig autosomal et gens nedarvning, og det kan så være dominant recessivt eller kodominant, hvor vi også kigger på det her med homozygot og heterozygot og udspaltningsforhold. Og til sidst så vil jeg redegøre for anvendelse af stamtavler. Bare lige for hurtigt at genopfriske, hvad et gen er. Ja, så er arvematerialet det DNA-molekylerne i cellekernen. Og der har man jo som sagt nogle kodende dele og nogle ikke kodende dele. Og de kodende dele, det er det, vi kalder gener, har vi her. Og ikke kodende dele, det er det, der ligger midt imellem. Og de kodende dele udgør, som tidligere nævnt, kun 28% af den samlede arvemasse. DNA-molekylerne i en celle, de kan organiseres i det, vi kalder kromosomer, kromosompar. Og det er jo fordi, at hvis vi ser på en menneskecelle, så har vi 46 kromosomer i alt, det vil sige 46 DNA-molekyler. Sådan en menneskecelle, den er jo dannet ud fra et befrugtet æg, og det befrugtede æg er jo dannet ved, at en ægcelle fra moren er mødtes med en sædcelle fra faren. Så man har altså 23 kromosomer stammende fra faren fra sædcellen, og 23 stammende fra moren fra ægcellen. Det giver så i alt 23 kromosompar. Og hvis man ordner de her kromosompar efter størrelse, så har vi altså kromosompar nummer 1, som er det største, og så kromosompar nummer 22, som er det mindste. Det 23. kromosompar er lidt specielt, for det er det, vi kalder kønskromosomerne. Og der kan man så enten have to store kromosomer, svarende til to X-kromosomer, så er man en kvinde, eller man kan have et stort og et lille, svarende til et X- og et Y-kromosom, så er man en mand. Og Y-kromosomet er sådan en lille amputeret kromosom, som ikke indeholder ret meget DNA, og dermed ikke ret mange gener. De 22 første kromosompar kalder man for de autosomale kromosomer, og gener, der sidder på de 22 første kromosompar, kalder man for autosomale gener. Og de gener, der sidder på kønskromosomerne, dem kalder man for kønsbundne gener. Sådan et sæt kromosomer i et kromosompar kalder man for homolog kromosomer. Så hvis vi nu siger, at det her det er kromosompar nummer 15, så har vi altså det ene kromosom i kromosomparet her, og det andet kromosom i kromosomparet her. Så sidder der nogle gener på samme placering, på samme kromosomnummer. Og det kalder man for allelegener. Det kunne eksempelvis være genet for dannelse af insulin. Det sidder på samme placering på kromosom nummer 15, både det ene kromosom nummer 15 og det andet kromosom nummer 15 i kromosomparet. Øjenfarve er en af de egenskaber, der er vist her, og den sidder på kromosom nummer 15. Der kan vi se her, at vi har et eksempel, eller vi har en person her, hvor det ene kromosom indeholder et brunt gen, og det andet kromosom indeholder et blåt gen. Så denne her person har altså fået et gen for brune øjne fra sin mor, og et gen for blå øjne fra sin far. Sådan et genpar, der koder for samme egenskab, og som har samme placering på samme kromosomnummer, det kalder man for allelegener. Hvis vi kigger på genet for grøn og blå øjenfarve, så sidder det på kromosom nummer 19, det vil sige på et helt andet kromosompar. Så i det her tilfælde, der er generne for brun og blå øjenfarve, de er allele gener, fordi de sidder på samme kromosomnummer og samme placering. Generne for brun og grøn øjenfarve er til gengæld ikke allele gener, fordi genet for brun øjenfarve sidder over på kromosom nummer 15, og genet for grøn øjenfarve på kromosom nummer 19. Se, fænotypen. Vi skal snakke lidt om genotyper og fænotyper. Og fænotypen, det er den egenskab, en given gensammensætning giver en. Det kunne for eksempel være øjenfarven. Så man kan enten have i det her simple tilfælde brune øjne eller blå øjne. Genotypen, det er så selve gensammensætningen. Det vil sige, det er de gener, man reelt har på sine homologkromosomer. Så i det her tilfælde her, der har vi en person, hvor fænotypen det er brune øjne, genotypen er store B, store B, fordi der er et gen for brune øjne på begge kromosomer i et kromosompar. Så det allele genpar er altså store B her. Her har vi en person med samme fænotype, men med en anden genotype.
Her har vedkommende nemlig et stort B-gen og et lille B-gen, altså et gen, der koder for brune øjne og et gen, der koder for blå øjne. Og endelig har vi en person her med fænotypen blå øjne, og vedkommende har genotypen lille b, lille b. Det her med, om man har samme slags, altså samme ens gener på begge kromosomer i sådan et allelt genpar, eller om de er forskellige, det kalder man homozygot og heterozygot. Og zygot, det betyder kønscelle. Ordet homozygot betyder, at man danner ens kønsceller, og det svarer til, at genotypen består af to ens allelle gener. Det kunne være genotypen store B hos en person med brune øjne. Det så vi her. Eller det kan være lille b hos en person med blå øjne, og det så vi her. Heterozygot betyder forskellige kønsceller, det svarer til, at genotypen består af to forskellige allelle gener. Og eksemplet her kan være denne her genotype b hos en person med brune øjne, som vi så på figuren her. Der er vedkommende her er heterozygot, vedkommende her er homozygot, og vedkommende her er homozygot. Nu skal vi kigge lidt på autosomal et gens nedarvning. Og det er nedarvning af egenskaber, hvor det kun er et enkelt sæt allelle gener, der koder for egenskabet. Og det skal være på et af de 22 autosome kromosompar. Et eksempel på et gens nedarvning, det er for eksempel blomsterfarven hos nogle blomster. Og evnen til at kunne rulle tungen som et U hos mennesket. Hvis vi kigger på øjenfarve, så er det ikke simpel et gens nedarvning, fordi der er jo mere end bare brune og blå øjne. Der er jo masser af forskellige øjenfarvenuancer, så det skyldes i virkeligheden en lang række gener. Til gengæld, så hvis vi kigger på blomsterfarven hos planter, så er der en del af dem, der nedarves som simpel et gens nedarvning. Og der har vi et eksempel her på nogle ærteplanter, hvor man har ærteplanter med hvide blomster med genotypen lille w, lille w, og en anden er det plante med lilla blomster med genotypen store W. Og hvis man krydsbestøver dem, så får man udelukkende lilla blomster, viser det sig. Og alle blomsterne er heterozygote, det vil sige, at de har et stort W fra den ene forældreplante og et lille W fra den anden forældreplante. Hvis man så tager krydsbestøver nogle af de her planter, man har fået i første generation, så har man jo to heterozygote planter her, nemlig stort W og lille W, og det vil sige, den kan danne to forskellige kønsceller, en med et stort W og en med et lille W-gen. Det samme kan den anden danne en kønscelle med stort W og en kønscelle med lille W, og det vil sige, de planter, man får ud ved krydsbestøvning her, der vil der være 75% lilla og 25% hvide. Forholdet bliver altså 3-1 rent fænotypisk. Den ene af de lilla er homozygot med hensyn til lilla farve, de to af dem heterozygote, og den sidste hvide her vil altid være homozygot. Vi kan se her, at det, at man krydser to planter, hvor den ene er hvid og den anden er lilla, og det så kun er den ene fænotype, man får ud, det tyder på, at, at det ene gen dominerer over det andet. Så i det her tilfælde dominerer lilla plante, eller blomsterfarve over hvid blomsterfarve. Der findes også nogle egenskaber nedarves, det man kalder kodominant. Og det gælder blandt andet pelsfarve hos mange dyr, det gælder også hudfarven hos mennesket. Det eksempel, der er vist her, der har man en brun hest og en hvid hest, og hvis man parer dem, så de får føl, så vil man udelukkende få føl, som er sådan skimlet, det vil sige både have nogle brune områder og nogle hvide områder. Så får man denne her skimlede hest. Det bliver sådan en mellemting mellem begge forældre. Hvis man så tager igen ligesom med planterne og tager nogle føl ud, som er skimlet, og lader dem få parre sig, så der kommer føl ud af det. Så vi har nummer to generation her. Så vi har forældrene, så har vi børnene, og så har vi børnebørnene her. Så får man en brun hest, to skimlede heste og en hvid hest. Så der får man altså et fænotypisk udspaltningsforhold, som er 1-2-1, altså 25% brune, 50% skimlede og 25% hvide.
Så det, at man får en mellemtype, så tyder det på, at der er noget, der er kodominant. Hvis vi skal prøve at kigge på de her udspaltningsforhold rent fænotypisk for henholdsvis dominant recessiv nedarvning og kodominant nedarvning, ja, så kan man kigge på sådan nogle krydsningsskemaer, hvor man har taget to heterozygoter og krydset med hinanden. Og i tilfældet med blomsterfarve, ja, så er det jo, så dominerer lilla over hvid. I det her tilfælde er der så brugt bogstaverne B i stedet for W. Men den kan jo danne kønsceller med stort B og med lille B, og det fænotypiske udspaltningsforhold bliver 3-1. I kodominant nedarvning, der igen, hvis vi krydser to heterozygoter, så får vi et fænotypisk udspaltningsforhold, der hedder 1-2-1, altså 1 brun, 2 mellemformer og 1 hvid. Og det er sådan det, der er karakteristisk for, kodominant nedarvning. Nu skal vi kigge lidt på stamtavler. Stamtavler, det er jo sådan en måde at få et overblik over, hvilke fænotyper forskellige familiemedlemmer i en familie har. Og det her overblik, det kan så være med til at afgøre, om en egenskab er nedarvsdominant eller recessivt. Dominant recessivt eller kodominant. Og den første stamtavle her, ja, der har vi jo så, kan man se, to forskellige fænotyper. En markeret med gult og en markeret med grønt. Det kunne være Huntingtons sygdom, som er en dominant autosomal nedarvet sygdom. Og personer, som er gule, det kunne så være personer, som har, sygdommen. Og de grønne, det er så personer, som ikke har sygdommen. Og der kan man så se her, at da den nedarves kodominant eksempelvis, så vil der være lige så stor sandsynlighed for at få et barn med sygdommen som uden. I det her tilfælde har de så tilfældigvis fået to børn med sygdommen. Vi kan se, her har vi en person, som gifter sig med en rask person, og vedkommende har sygdommen. Halvdelen af deres børn er raske, og den anden halvdel har sygdommen. Og her har vi så et fætter kusine ægteskab også i det her. Man bruger cirkler for kvinder og firkanter for mænd, for ligesom også at skelne dem fra hinanden. Så sådan en stamtavle, den fortæller noget om fænotyperne. Det her, det er det andet eksempel. Det her, det kunne være noget, hvor at det, hvor det gule gen, det dominerer over det grønne gen her i det her tilfælde, eksempelvis. Her har vi en anden stamtavle, hvor vi har det hvide, det er de raske, og det sorte, det er de syge individer. Og hvis vi kigger på sygdomsgenet her, så kan vi se, at her er der ikke nogen af børnene, der bliver syge. Selvom den ene forældre er syg, til gengæld så vil denne her kvinde her, hun får så et sygt barn med en rask mand. Og i den familie, han kommer fra, der har man så også sygdommen, fordi han har en søster, som også er syg. Og så kommer sygdommen til udtryk. Så det, at en sygdom eller en egenskab springer en generation over, det tyder på, at den pågældende egenskab, den er, recessivt nedarvet. Hvorimod, hvis en egenskab findes i alle generationer, så ved man, så må den være dominerende. Og i begge de her tilfælde har vi ikke tre forskellige fænotyper, så vi har altså ikke tale, der er ikke tale om kodominant nedarvning. Og det var, hvad jeg ville sige om grundlæggende nedarvningsprincipper.